til dig. Men, Oh my god, Dark. Jeg kan jo ikke se noget. Må jeg gerne lige få sådan en lille bakke? okay, Der- jeg starter. Ja, den er startet. Jeg skal lige være sikker. Så vi siger bare hej, og hvad så? Vi skal da rigtig hygge inde på min server. Og ja, det kunne godt misforstå, så det var også meningen. Ja. Ligesom det Jeg der... sidder- Nej, det der... Den derovre, den så I ikke bare rolig. Den så I heller ikke. Hvad laver du? Jamen, det er bare de der Jamen, jeg skiver, der kan også lige sige hej. Hej YouTube, og velkommen til AC Gaming. I dag der spiller vi sammen inde på en server sammen med ejeren og... Så skal jeg gå starte Fraps. Det er du ikke. Hey, hvorfor starter Fraps? Ja, hvorfor tror du, lille ven? Som nok er ældre end mig. Hvorfor tror du, der står Fraps? Og det er Dark. Ja, det er Olli, mig. gå væk! Dark Magic High! Er det Kinky? Nej, det er Mathias. Hvem fuck er det nu der? Hvem er det nu der? Men hej! Det er Tuma. Tuma? Kaptajn Tuma. Hej! Hvad fanden laver du? Jeg bor der. Nå, Mathias, så gå! Seriøst? Ja, kan du ikke sige noget til mor også? Ja. Jeg slukker min mic. Og nu har du... Nu skal fucket musen. Tænk det. Hey, jeg er blevet vækbandet. Det er mega nederen. Jeg skal lige hurtigt gøre noget, hej. Jamen se, ja. Men vi vil bare fortsætte videre. Lige her, der har vi vores lille spawn. Hvor de ikke vil have, der står her vogterfløde, men det kan jeg ikke forstå. Det er vores meget lille admin-regel ting. Og alt det der. Regler. Ikke hack. Gider du lige gå væk, Milse? Ting. Ingen former for hacks er det. Nogen hacker. Nogen der hacker. Sig det, så banner vi dem, og du får 64 diamanter. Der er PvP bag Glowstone Mini. Vil du så godt fuck af med dig? Tak. Jeg læser bare reglerne. Det vil jeg skide på. Minimap er okay. Man må ikke grief, men man må rate. Og hvis der er alt for mange, der hater på den, Så laver vi det. så gør vi som... Hvis der er alt for mange, der hater på den der med grief der, så gør vi bare så meget op mod grief. Og så forestiller mig, at der sidder nogen, der er ude og bare siger, alle sammen, bare hate på det, så... Gør det. Det der med, at man ikke må hack, det er sådan... Det er mest fordi, at det er ondt mod alle andre. Ja, ikke? Men altså... Det kan godt være, at jeg ejer, men altså, jeg har også selv hack. Jeg tager lige mit flyhack fra. Nu går. Skal I lige se det hack, jeg har? Automods. Jeg bruger Weepcraft, som også står der oppe. 8,1. Der sidder jeg og mixer lidt Weepcraft sammen, fordi det... Jeg kan også gå på vandet. Nej, du flyver. Hvis jeg tager dit game mode af, så falder du gennem vandet. Nej, nu må du ikke tage mig igen ud af. Okay. Okay, nu fjerner vi lige dem der igen, for så har I set alle de ting. Undskyld, jeg skulle bare lige se om chatten virkede, for eksempel. Nej, Dark. Om jeg også skulle skrive. Nå, admin chat, ja. No slow. Hvad fanden gør no slow down? Do not walk slower when using items. Den kunne jeg godt bruge. Nej, det skal jeg ikke gøre. Den har vi på lige nu, mens jeg lige står her. Må vi... Nej, hvad hedder det? Nu kan jeg lige vise nogle ting, jeg selv bruger, ikke godt må bruge. Altså, for min skyld, der må jeg altså godt bruge, Fulbright og No Weather og... Hvad med X-Ray? Nej, det må de ikke bruge til at se en plads.
Den der må jeg heller ikke bruge. Hvad fanden er search? Nej, den må jeg heller ikke bruge. Se, nu dræber jeg den lille ko. Godt, I må godt bruge bunny hop. Dolphin må I godt bruge. Nej, er du startet? Ja. Jeg har været i gang i et lille stykke tid. Glide, den vil jeg ikke have. High jump, der må jeg heller ikke bruge. Jeg skal også Jeg kan godt lide det bare dig, der må bruge alt lortet. De må ikke bruge det. I må ikke bruge anti-AFK, det er meget vigtigt. I må godt bruge fast i... jeg gider bare ikke til at skrive alt det der op som under regler. Hey, Dark. Hvad? Kan du ikke gøre den her, altså det her craftbox lidt længere version? Lidt længere nede? Man. Det er der skal bare. Hvad er det her? Count the blocks Ja. between two. Hold lige kæft! Når jeg sidder og fortæller, hvad det godt må. Flip your camera around. Haha, nice, det må jeg også. Altså jeg skal også snart starte en video. Min video, de skal ikke være så lange i hvert fald. Ja. Grafik, der må I gerne bruge, hvad fanden er det label nu gør? Renders items on stack size over item. Nah. No render. Ja. Overlay, player ESP, tracer, trail, wall hack. VC hop. Den må jeg også godt bruge. Den Ej, er det god. Combat mods. Ikke noget. Fordi det er alt for dejligt. Jørgen? Automine, det må jeg godt. Autoplace, det må jeg godt. Autosign, autotorch. Ej, hallo, min lyd, det duer ikke på mine fraps. Vent lidt. Det select an area around you and break it. Nej, fast mine, det må jeg også godt bruge. Det må jeg. Og så under automods, der må jeg godt bruge, hvad hedder det? Der må jeg godt bruge TP, der må jeg godt bruge auto accept, altså hvis der er nogen, der har sådan noodles eller sådan noget. Tak, jeg lige samtalen lidt. Okay. Bare kom tilbage igen. Puts on the best armor in your... Det må jeg også godt bruge. Fast eat må jeg godt bruge, eller auto eat og auto farm må jeg godt bruge. I må ikke bruge... Nej, jeg skal lige... Nej, det må jeg godt bruge. Autofish må jeg ikke, fordi der er MCMMO, og det vil bare booste jeres level helt vildt. Skriv lige til 28 timer, Jan, jeg er lige i gang med at optage og fortælle folk noget. Auto-rate, det må jeg heller ikke. Sense register mode, if server ask for it. Det der må jeg også godt bruge. Auto switch your hand item. Add all items. Auto toggle enable disable modules one. Fix them best suited item and okay. Ja, den der må jeg godt bruge. Men det var sgu det, I må bruge. Det er forkert. Ja, hej. Så må jeg bruge minimap, radar og radar view. Nej, vent lidt. Er det sådan der, hvad der er bag en? Ja, der må jeg ikke bruge. I må ikke bruge radar view. Men minimap og radar. Radar, den er måske lidt OP. Men det må I godt bruge. Hvad er det? Det er fordi, jeg vil jo starte en YouTube-kanal til den her, hvad hedder det, server, så jeg er i gang med at optage. Er du Dark? Hvad? Nej, ikke noget. Okay. Marianne? Jeg vil være meget flink over for dem, der spiller herinde over for mine admins. For det lød lidt ondt over for mine admins. Adminsene her, det er jo nogen, jeg kender lige nu. Marianne? Ja. Vil du lige hjælpe mig med noget? Ja. Så bare tilbyde dig til mig. Bare tilbyde til mig. Kom med mig. Vi skal lige finde spawn. Vi skal lige finde det her. Det er lige her. Vil du godt finde dig GTM's hus, for GTM har allerede fundet det, tror jeg det var. Har han det?
Ja, det synes jeg, han sagde. Af hvad? Han fandt huset. Nå, men kom. Hallo, Marianne. Der er lige ved intermund. Hvad fanden tror jeg ikke no weather på? No weather. Optager du lige nu, Dark? Ja. Jeg tror lige noget, ja. Nej. Kom, du skal lede efter Nå mig. jo, I må godt, hvad hedder det? Hvad var det for en no? Så er der Prøv også... kom, vi skal bare lede efter mig og Det til hans hus. Marianne, kom til mig. Jeg gider ikke at lede efter dit hus. Okay. Det er kedeligt. Ja, præcis. Er du Darks? Dark, Jeg kan godt lide jeg kan godt lide at dræbe de forskellige monstre på 2 slag. Jeg dræber dem på 1 slag. Jeg kan dræbe dem med et slag med en lighter, tag den. Okay, fordi at du bruger det der, så det er, at du kan sætte alt muligt i forskellige ting. Nej, det virker... Prøv lige at se den her edderkop. Prøv lige kom og se den her edderkop. Kom til mig. Marianne, tippe til mig. Ja, der råder et skelet på den, ikke? Nej. Prøv at se den her edderkop, ikke? Mm. Og prøv at se nu. Ja, fordi du har et eller andet OP-sværd, du har fået Dark. Ja. Sjovt nok, altså. Og det her skelet, det kan også bare lige knippe. Så får du en masse boner ud af det. Du kan ikke knippe nogen. Den er overhovedet ikke stor nok til. Er jeg ikke det? Nej, det er den ikke. Du har aldrig set den, så det er okay. Nej, den er du tror. Jeg har set alle dem, der ser den her video nøgen. De ved det bare ikke. Jeg har set alle mennesker nøgen. Milse, kom, vi prøver at flyve så højt op vi kan. Det er kedeligt. Kom nu. Herover har vi en Kom nu for venners hus, som vi var i gang med, som vi har rapet sådan rimelig hårdt. Fuck dig. Okay, prøv at se. Det der han byggede, det der har han ikke bygget, det der han heller ikke gjort, det der har han heller ikke gjort. Bare rolig, vi kommer ikke til at gøre det ved jer. Vi gør det kun lige ved ham for at drille ham lidt. Vi raper hans hus totalt. Nå jo, lige nu der spawner man her. Man altså ser, når I... Kan du ikke lige give mig game mode igen, Marianne? Giv mig game mode igen. Det jobbede han der. Hey. Nej. Nej, det er jo... Så kan du selv gøre det, din... Nå, dreng, jeg går hen og taler med en anden ven. Okay, når I spawner, så skal I bare... Men du gider ikke fortælle mig, hvordan man skriver det sådan til mig. Af for satan. Ved du ikke, hvordan man giver sig selv game mode? Nej. Det kaldes game mode 1. Og så løber I bare herned. Så skriv det i chat, hvad jeg skal skrive. Game mode 1. Altså jeg går efter, når der kommer 20 aktive spillere herinde. Altså Det hjælper ikke, jeg kan ikke stave til det sådan. lige for at fortælle til, hvad hedder han? Han var lige venner. Det er bare med slash på. Fuck, jeg har noget lag lige nu. Lang tid har jeg optaget. Jeg går lige til at starte med, hvis det ikke lige er jeg optog. Det var sådan rimelig sjovt. Jeg tror, det vil jeg klippe fra. A bigger girl in a bigger world. Det er fordi, jeg kan jo ikke gøre det. Jeg har jo ikke adgang til det. Jeg har jo ikke adgang. Du skulle da OP. Så hold din kæft, meget en jord du har. Okay. Nej, der står tryk hjælp for... Ved du, hvor Jeg kan højt du snakker, dreng? Jeg kan altså ikke, så du må give mig det. Altså, når jeg snakker i den... sorry, at jeg lige var inde på det der. Hvordan bruger man det? Det er første gang, jeg bruger det her program lige for. Prøv at se. Jeg skriver det her. Jeg skriver det der bare uden punktum. Og så... Men det forsvinder. Bare giv mig lige game mode så. Hold lige.
Okay, du kan da heller ikke noget selv. Jeg skriver det der. Så. Okay, well, kan man ikke se, hvor lang tid man har optaget? Og som I kan se, så er den ikke særlig god, den der. En FPS på 20. Når vi når op på 20 minutter, så afslutter jeg den. Ja. Og så begynder en ny optagelse. Men altså, jeg håber jo, I vil komme her og join mig på min server. Sammen med min... Nej, kan jeg lægge på? Hvorfor det? Skal du se? Fordi nej, jeg ringer til dig senere måske. Skal jeg se? Ja, måske. Jeg ringer til dig senere, du skal i seng. Jeg skal altså skrive ham. Men der er han ikke skrevet endnu. Jo. Nå, Legends, du er stadig i den her samtale om din hund. Men i hvert fald. Og hvis der er... Jeg prøver på, når der kommer... Vi har lige nu... På en af mine venners Twitch, der har vi en konkurrence. Der skal vi have sat en konkurrence i gang på min server. Der skal vi have en i gang. Men altså, eller ikke på min server, ja. Hvad hedder det? Jeg kan lige prøve at vise jer det, jeg snakker om. Nu på min Facebook account der. Nu skifter vi lige over til scene 2, så I kan se min Facebook. Min private Facebook altså. Den skal I nemlig ikke have. Det vil jeg ikke være så glad for. It's a pika girl and a pika world. Ja, jeg har meget slow internet. Men altså, for at finde den der, så skal I bare gå herop. Nej, vent, det kan I ikke se. Man går i søgefeltet, og så leder efter den server, jeg lige smider til jer nu. Eller den er på vej. Sådan der. Den er den. Her. Så jeg giver OP til 5 personer i en måned, så I skal bare like det, eller skrive done. Men jeg har det allerede. Så. Men altså, så håber I vil gå ind og like den her. Og så går vi tilbage ind på Minecraft og lige hygger i en halvanden minut deres tid. Og så holder vi den på pause, så tager vi lige noget. Og fuck, at der er rapet, dem har totalt mange. Okay, dig. Og dig. It's a pika girl in a pika world. Nå, jeg skal fjerne alt det, der kaldes donator rank. Fordi det synes vi ikke om. Jeg vil bare sælge Appman, og det er det. Gold, iron, redstone, diamant, noob cake. Oh. Emerald, bedrock, stone, gold marble, donator rank. Gud. Skal man sætte Gud på? Men altså tingene bliver dyre efter efter hvor lang tid alt det der pis der. Altså tingene bliver dyre efter jo mere kendt den bliver, så. Men jeg skal nok love jer for, at det bliver ikke meget dyrere. Det er små 10-20 kroner ekstra måske, som
Men altså, så skal jeg lige... Hotellet er dødt. Morgan Freeman. Det er en slags app, man. Skal jeg bare lige have fået sat nogle ordentlige plugins på. Det skal også være en app, man. Det bliver... det bliver så 70 halvt år. Det bliver så 120. Perm. Det gør altid lidt dyrere end et halvt år, fordi det ved jeg ikke. Og når det er 240, så sætter vi det til 250. It's a pika girl and a pika well. Men altså, så håber jeg, at I vil besøge os her. Hvad fanden laver de? Oh. La. Yeah. Alright. Jeg skal lige lave om på de der to. Sådan en hemmelig hul skal jeg lave til med en pjøj. Jeg laver lige den der hul til ham lige på taget her. Og derefter skal jeg høre noget musik. Jeg tror jeg sætter mig til Nothing. Nothing to... Nej, hvad er den her? Nothing to... Then. When no one knows your name, there's nothing to live, love, and men altså, så vil jeg bare sige farvel til jer. Dark Magic siger farvel. Vi ses.